Oliver klar? Ja! Så kører det ind i jer. Og go! Nej, det er snyd, han har også 22 gear. Så man zoomer. Ja, hvad så blev det? Nå, Mark, jeg bedre på, at Wilson vinder. Hvor er de henne? 10 kroner på det. Nej, kom her. De er sgu da ikke. Kom nu, mand! Han er langt foran! Og skal man køre? Og så kommer Elton. Og Elton kommer! Jeg synes, du sagde, hvordan det rystede. Kom igen. Er du en dårlig taber, Oliver? Det bliver bedre! Det står det understreger. Man kan umuligt trære, det står med ude på stien. Ej, hvor du skæver dig. Banker han lige ud i hækken. Og så giver han de 2 andre